Efter min mening, så har Randers et bussystem, der lever op til målet, at det skal være attraktivt at køre kollektivt. Men det gælder kun i dagtimerne, ikke om aftenen. Jeg kender mange, som har store problemer med at komme hjem efter besøg i foreningslivet, fra forestillinger på værket eller fra biografen. Af hensyn til byens trivsel og byens omdømme, så bør der være buskørsel fra centrum kl. 23, uanset om man bor i byen eller i omegnen. Der bør også være natbusser, det bør der være i hele Randersugen, og ikke kun i to dage. Jamen det er jo en omkostning, siger nogle politikere. Ja, det kan jo også i stedet måske kaldes en investering til gang for Randers. Lad mig få nogle klare svar fra jer. Som ind til billetprisen, det må dem, der siger ja til det, jo svare på. Kollektiv trafik, der tror jeg faktisk, vi kan ikke skære mere på det område. Det er helt enig i, at så begynder det at gøre ondt. Vi skal snart tænke på, hvordan kan vi få lidt flere ruter med, og måske også overveje det der spørgsmål med rugmal til Padderup, om det kan lade sig gøre. Jeg ved, man har jo en stjernerute, som man kalder dem, med busserne, der kører i stjerneform, og den passer perfekt til at optimere vores busdrift. Men måske kunne man lave en eller anden med de der morgen aften eller morgen eftermiddag på skolebørnene. Det kan da undersøges i hvert fald. Først til dig. Du stiller nogle spørgsmål omkring busserne, og jeg synes faktisk, du har fat i noget rigtig væsentligt. Det skal siges, jeg har heller ikke, jeg har ikke selv kørekort, så jeg kører rigtig meget med bus. Og jeg er, for at sige det mildt sagt, også rigtig, rigtig irriteret over de nedskæringer, der er blevet lavet i ydertidspunkterne, som betyder, at for eksempel lørdag aften, der stopper buskørselen efter, jeg tror det er 20 minutter i 6, i hele Randers by, inklusiv Rumalt og andre forsteder. Og det er en voldsom begrænsning af de mennesker, som ikke har bilens mobilitet. Og det synes jeg sgu ikke er i orden. Og derfor så er vi simpelthen nødt til at smide en pose penge efter at genoprette nogle af de afgange. Så er jeg helt enig i behovet for natbusser i forbindelse med Randersugen. Og en videre også, synes jeg, det er noget, vi bør kigge på mere generelt, om der kan være pointe i at indføre. Indtil videre har der ikke været nok passagerer til, at det har givet mening, men jeg synes, det er noget, vi skal undersøge igen ved lejlighed. I forhold til, jeg tror det er Karoline, kan det passe, som spørger om en busforbindelse til Padderup, altså en tværgående, der, som Mogen siger, er det fuldstændig rigtigt, man har et stjernesystem, som faktisk fungerer rigtig godt. Jeg tror, der var nogen fra Tjekkiet og også nogle andre, der har lavet nogle undersøgelser på bussystemet i Randers, så det er mere eller mindre så effektivt, som det kan være med den pose penge, der er til at køre bus for, og det er så den, der er for lille. Men det er fuldstændig rigtigt, at de tværgående forbindelser skal vi have kigget på, og vi skal have set på, for eksempel, om der et par gange om dagen kan køre en bus herfra til Padderup og tilbage igen. Det vil selvfølgelig være helt oplagt i forhold til de unge, der for eksempel går på gymnasiet eller handelsskolen eller socialskolen. Busser. Nu bliver det altid fremstillet, som om det er en udgift at have busser. Man skal bare ikke tro, at privatbilisme er gratis. Og på Thorgrunden, der har Randers Kommune, som led i nogle kuldsejlede planer vedrørende et butikscenter deroppe, etableret 200 underjordiske parkeringspladser. De koster 250.000 kroner stykke. Det er 50 millioner. Det kunne vi gøre busdriften gratis for de 0-25 år i 8 år for. Og de parkeringspladser, de står tomme. Og derfor det er det jo en fuldstændig skæv diskussion, vi har her. Vi sidder og diskuterer, om vi har råd til en eller anden rute til at køre, fordi der ingen passagerer med. Har vi råd til at have 50 millioner kroner tomme parkeringspladser? Og det er jo uoprettigt. Det er jo ikke bare noget, man kan vælge at lave om igen og sige, nu graver vi halvøjet op og smider det væk. De 50 millioner, de er jo hældt ud. Det vil koste lige så meget at fjerne dem næsten. Altså, og derfor det er en fuldstændig skæv diskussion, vi har omkring, hvordan vi transporterer os, når man fremstiller bilisme, som om det er gratis. Det er det overhovedet ikke, hverken for den enkelte, men heller ikke for det offentlige, eller for kommunen, for den sags skyld. Og de penge skal man selvfølgelig diskutere, hvordan får vi mest fornuftig transport for pengene, i stedet for at grave huller i jorden til 50 millioner, der står tomme hen. Så dem, der har lyst til at få syn på sagen, de kan bare gå ned under sundhedshuset op på Thorgrunden, så vil de kunne se et parkeringsgælder i to etager, hvor der næsten ingen biler holder. Men det, der koster 50 millioner at lave, det kan man altid have tomhedens pris. Det siger, at omkring kollektiv transport, det bruger jeg jo ikke mest. Det har jeg gjort, da jeg var yngre, og nu er jeg så heldig at have en bil, og det er skønt. Men det gør mine børn. De bruger den kollektive transport. Og vi bor lige uden for vores bygrænsen i Tæppestrup. Og når hun skal hjem fra skole, og hun tager fri kl. 1:30, så er hun hjemme måske kl. 2:30, 3:15.
Og det vil sige, det er der ikke noget at gøre ved jo. Men det er da tankevækkende, hun kan gå hurtigere hjem, hvilket jeg selvfølgelig siger til hende. Hvorfor går du ikke hjem? Det er også sundere. Men det er da tankevækkende. Og det synes jeg, vi bør kigge på. Kan man lave kollektiv transport på en anden måde? Jeg ved, i Norge bruger man noget. En del tid på at sige, er der nogen ruter, hvor man kan besætte med andet end en stor, tung bus, der kører derudad. Lad os nu prøve at kigge på det her, fordi vi taber vores landområder, og vi kan altså ikke alle sammen bo inde lige midt i bygaden. Erik snakker om natbusser i Randersugen. Jeg kan da kun være for. Jeg har aldrig selv haft et kørekort, og jeg går i skole i Odense og kører rigtig meget med kollektiv trafik, og det er jeg rigtig glad for. Jeg kommer oprindeligt fra Gerlev, og derfor kan jeg også godt konstatere, at det godt kan være lidt svært at komme hjem en gang imellem. Det gør så også gældende i Randersugen, og selvfølgelig skal man da kunne komme hjem hele ugen i Randersugen, så vi ligesom kan trække nogle folk herind, og de kan købe nogle øl nede i midtbyen og høre noget god musik. Det er klart. Karoline snakker om busser til Padderup Gymnasium. Og selvfølgelig skal man da kunne komme i skole, uden at skære ind omkring midtbyen, det er da helt tosset. I SF har vi jo forslag om nogle minibusser. Jeg ved godt, at nogle af dem, der sidder her, sikkert vil sige, at det koster lige så meget at have en minibus, som det gør at have en stor bus på grund af lønnen til chaufførerne. Men om ikke andet, på den minibus nu kører på el, så sparer vi da miljøet for det. Jeg vil bare sige til Mogens, at det er ikke fordi, jeg tror på, at fordi man kører mindre busser, man sparer så meget. Nej, det jeg siger, det er, at vi har altså ganske udbredt taxanet. Og det kunne jo være, at nogen ruter, at det giver mening rent faktisk at betale for en taxa. Vi har vores flextursystem blandt andet.